Meet Heini, the janitor of Ørestaden's newest addition, 8 House. A high-tech and internationally acclaimed building in the most windswept part of Copenhagen. Der er ikke så mange her. Hvis man kigger rundt, så kan man også se, der er lidt tomt jo. 8 House has 476 apartments, but not all of them have been sold. Something Heini notices when he cleans the empty corridors. Så nu går vi i døde areal her, men der bor en lige herinde. Det er også den eneste, der bor på det her stræde her indtil videre. Men derfor skal jeg jo lige kigge efter det alligevel. Even though the corridors are empty, Heini still has to clean them. Jeg ved, hver søndag der er åbent hus, så der kommer jo der kommer masser af gæster herude. Der kommer også potentielle købere herude i dagligdagen. Så der skal jo se pænt ud. Så kom den endelig. Some of the potential buyers are Julie and David, who recently became parents. Når vi har fået sådan en lille en der, så skal hun jo også have lidt plads nu. Vi mangler et værelse, sådan set. Ja. Vi har to, altså et stort soveværelse og et stort spisestue. Ja, så vi mangler ligesom det ekstra rum til hende. Det er den verden, du kommer til at herske over på et tidspunkt. The family knows there are difficulties when moving to a new neighborhood. Er du bange? Jeg synes, det er lidt, når det var glas. Det kan være lidt ligegyldigt, hvor pæn lejligheden er, og hvor fedt det er at bo her, når man sidder sådan lidt ensom i sit slot. Ja. Så det må gerne være lidt liv. Copenhagen City and Port Development is responsible for the new area of Copenhagen. They have a good idea of why people move to the new part of town. Hvis man kigger på statistikkerne for Ørestad, så er det langt overvejende unge familier, eller relativt unge familier mellem 25 og 35, som bor her. Familier, som er førstegangskøbere og typisk med 1-2 børn i husstanden. Det vi hører, når vi spørger dem, det er, at Ørestad er et super godt alternativ til et rækkehus eller noget andet i forstaden. Du er 12 minutter fra centrum med metroen. Du er tæt på store grønne arealer. Så du får et godt alternativ meget tæt på Københavns centrum. The potential buyers know they have to take part in creating a living neighborhood. 2,4. Der er masser af faciliteter til at skabe et rum, hvor man kan være sammen, som man er sammen om. Det er mere bare om at få det udnyttet og være engageret. Jeg tænker også, hvis man flytter herud, så tænker jeg også, at så må det måske være nogle mennesker, som også er med på, at man skal bidrage og komme med noget engagement til et nyt sted herude og prøve at starte noget op sammen. Heini shares the opinion of David and Julie. Dem, der køber herude, de har en forkærlighed for at komme herud, så de må også have nogle intentioner om at få tingene til at virke. Being a janitor, Heini has heard about some of the current initiatives. Jeg ved, at der findes madklubber herude, løbeklubber, og jeg ved, at en af beboerne herude, som er meget aktiv, han går rundt i kælderen dernede for at finde lokaler til cykelværksted, til værksted. Så der skal nok komme gang i den. The yoga class is the most recent. Fokus med fødderne hele vejen. Led by the new resident, Anne. Ansvaret for at skabe et fællesskab, det mener jeg må være beboerne selv. Jeg synes, når man flytter ind i sådan et nyt byggeri, så kan man i hvert fald selv være med til at skabe noget ved at vise en åbenhed og imødekommenhed og have lyst til at møde op og hilse på sine naboer. But the commitment of the residents is not enough. Det betyder noget, at der er nogle gode faciliteter, som indbyder til at mødes i. Altså, som de her fantastiske lokaler, de skriger næsten efter at blive brugt. And that is exactly what Copenhagen City and Port Development had planned. Vores rolle i forhold til det sociale liv i Ørestad er, at vi skaber rammerne, og beboerne udfylder rammerne.
Hvordan det så kommer til at være, det er i sidste ende op til beboerne selv. Som jeg har oplevet det indtil videre, synes jeg ikke, der mangler et fællesskab. Jeg synes, der er ved at blive opbygget et fællesskab. Tak. Jeg håber, I ser igen. Ja, vi må se. Der er begyndt at komme forskellige små tiltag frem, og det virker til, at der i hvert fald er en del af beboerne, der har lyst til at være en del af fællesskabet. And Heini is optimistic about the future of Eight House. Jamen, jeg tror, fremtiden den ser lys ud, det vil jeg tro. Man kan godt forestille sig, at man godt kan være lidt føle sig lidt alene ude nu her. Men når det hele det bliver fyldt op, så, jamen, så ser det jo lyst ud for alle. Der bliver solgt lejligheder hele tiden, så det kan jeg jo se, når jeg plotter navnene ind på porttelefonerne. Så der kommer nogen hele tiden.